vi er nogen, der godt kunne bruge en lur nu. Så lad os se. Vi kommer til at følge den til dørs via podcasten, fordi nu er den 06:55. Og ja. Den er sgu ved at være på nippet, fordi... Jeg har lige sagt farvel. Du skulle ikke have åbnet øjnene. Jo, så igen ikke, fordi hvor er vi henne nu? Og mange kommer til at spørge. Georgia har rigtig mange spurgt om, og jeg vil bare sige, det bliver i morgen. Det bliver simpelthen i morgen. Måske endda i overmorgen. Nu er vi jo ved at være der i vores valgdækning, hvor jeg kigger over på dig og siger, Esben, ja. 2020, Joe Biden versus Donald Trump. Hvad ved vi egentlig om det her præsidentvalg? Hvad ved vi egentlig? Fordi herover har vi ligesom Trump War Room med alt det lækre. Alt det, der gør, at selvom Trump nogle gange måske kan virke lidt op ad bakke for mange europæere, så er det stadig lækkert at komme derover, for man kan lige få nogle store poser. 1 kilo med party, men kæft, den er varm. De smelter jo inden vi er færdige. Du som steward i et fly i 90'erne på den måde, du sælger varer. Så er der lige nogle Coca-Cola'er. Nå, men det er light, det drikker de ikke. Lækre Trump-glas. Masker, det har jo mest vist sig at være for humøret. Altså, fordi jo, vi har da også en maske hos Trump. Heroppe ved Biden-lejren, det er jo mere røv og nøgler. Der er en tandbeskytter, det kommer vi tilbage til. Der er nogle lidt sjappede flag, lidt klistermærker. Men... ja, som man godt kan se, så er det jo præcis grunden til, at Trump også vandt i 16, og grunden til, at han også kan vinde i år, selvom alle meningsmålingerne peger den anden vej. Ej, der er lige nogle få regler for at være præsident. Det er ikke mange. Man skulle tro, det var, at du skulle være en hvid gammel mand. Men så kom Obama og ødelagde den regel. Man skal være født amerikansk statsborger. Man skal være mindst 35 år. Og så skal man have boet i USA de sidste 14 år. Jeg ved ikke, hvad det er for en arbitrær regel. Du skal være født i USA også. Ja, altså amerikansk... Du skal ikke bare være statsborger, du skal være født på amerikansk soil. Boots on the ground. Det skal jeg tro. Og så kan man få lov at stille op. Det er sådan set det eneste. Du behøver ikke... Ja, det er ikke helt det eneste. Fordi så tror jeg, der vil være lidt mere diversitet i du skal også have, på kan vi sige, sådan, det tekniske term, røv mange penge. Nu lukker vi her. Nu lukker vi her. Og så går vi op i baren. Efter dig, min ven. Ja, for vi har en gæst oppe i baren. Så kan du lave den aftenshowske præsentation. Jamen, du skal dog gå dog med. Jeg går dog med. Vi har øl. Vi skal op på de 0,5 i en fart. Har du lige skiftet... Det er til min bartenderjakke. Vi har også vin. Du ligner tjener på krydstogtskib. Vi har drinks, vi har også en kage. Key lime pie, tror jeg. Og donuts. Jeg mødte Trump. Ja, han har jeg mødt et par gange. Er han ikke en wonderful far på? Når man møder ham. Der er liv i gaden, og han kommer forbi, det er helt sikkert. Altså, det ene af gangen, det var selvfølgelig til NATO-topmøde, der hvor han truede med at trække amerikanerne ud af NATO. Og det var ikke noget, vi lige skulle bede om i Europa. Så sagde han, okay, så skal I lige betale lidt mere til fælleskassen, til forsikringsordningen. Men der, i den forbindelse, der mødte jeg ham. Blandt andet, apropos det, som du nu siger med Ukraine, der stod han så sammen med den ukrainske præsident og præsidenten for Georgien. Så kommer den georgiske præsident. Og så siger han, jeg skal også lige snakke med dig, jeg siger, og det er også lige på. Så siger han, hvor var det, du kom fra, siger Trump så til ham. Hvor er det, du kom fra, man? Færre spørgsmål. Georgia, siger han så, ham der præsidenten. Hvor til Trump så siger, Georgia, it's a great country. Most talented people in the world. Great dancers. What? Så siger han bare, I made good business there. Okay? Så er der sådan ligesom... Og kæmpe vej. Hallo? Okay, men altså, og det er sådan, han er. Altså, han måske kan ikke huske, nogle gode han kan huske, han har været i Georgien, og der var nogle fede dansere. Ja. De var virkelig gode, og det er meget talentfuldt, og så skulle han lige... Asmund, du kan lige vise udenrigsministeren i pulen, så du får lige en sådan... Gerne sætte Esben af ved nærmeste krydstogtskib, så han kan komme tilbage på arbejde. Jeg skifter jakke. Ind i studiet igen. Ugens vin kommer i et dobbelt indslag i dag, så I kan roligt glæde jer. Det er Anders. Hej Anders, det er Esben og Peter. Hey, jeg kender godt jer. Ja. God aften, Anders. Hey Peter. Forstyrrer vi? Nej, jeg har simpelthen lige tvunget min kæmpe bil lidt. Altså stopper midt på motorvejen, det må man godt, når man er med i Her går det godt. Ja, hvad er det for en kæmpe bil? Det er en kæmpe Mercedes. Så fedt. En kæmpe licens Mercedes. Anders, hvor mange bøger har du solgt? Altså bare lige roughly i aften, det ved jeg ikke, 50 måske. 2000. På sådan en signeringsting, ikke?
Hvis du skulle komme med et uforbeholdent bud, og det er tidligt på aftenen, jeg ved det godt, men du har... Sent på aftenen for Anders. Ja, præcis. Du har lykken af slet ikke fuldt med. Har du et forsigtigt bud på, hvem løber af med den i aften? Tror du folk skal bede om, som du siger, nej, meningsmålinger har måske ikke helt fanget det, men den almindelige amerikaner rundt omkring, de skal måske lige bede om det humør, Trump han diverterer med. Eller tror du, flertallet tænker, vi tager Biden, og så det kender vi, det er bedre? Langt, langt nede i min 12-fingertarm, der har jeg bare sådan en fornemmelse af, at det her, det bliver så grimt, og det bliver så fuldstændig kaotisk. Og at den sagtens skal ende med, at Trump på en eller anden måde løber med det. Men altså, alt skriger jo Biden inde i mig. Munden, vi skal have en crawl. Vi skal have en crawl. Jamen, man ser så sur ud. Jamen, det er det, munden. Hvad er der i vejen med dig? Vi skal nok have munden over til den tvivl om lidt. Ja, tror jeg. Men prøv at høre, vi skal have en crawler, hvor der står direkte fra Anders Akkers 12-fingertarm. Det bliver grimt. Start med elefanten i lokalet. Sikke et oven hårpakke. Jamen, tak. Hvad gør du ved den for at holde den? Jamen, jeg vasker det sådan en gang hver tredje uge. Med shampoo? Mm-hmm. Så den er selvrensen? Og så balsam også. Og sådan, conditioner. Ja. Jeg drømmer om at få lidt langt hår. Jeg tør ikke rigtig at lade det sådan gå hurtigt, så det bliver sådan meget etapper. Mm. Men hvad gør man ligesom? Altså, putter du produkt i? Så hvad gør du? For det første, hvis du skal have langt hår, så når du en fase, hvor... Ja. Og du kommer til at holde den totter, eller sådan sætter små elastikker i for ligesom at holde det op. Ja. Totter. Og så skal du lære at vaske det ordentligt. Ja. Fordi hvis man vasker sit hår uden at putte balsam i, og man har langt hår, så får du sådan lidt sådan noget flyvskår. Sådan noget, der er meget statisk elektrisk, så du skal vaske. Sådan lidt udvekslingsstudent-agtigt. Ja, præcis. Ja. Sådan lidt, hvor man ikke tør kigge sig i spejlet, fordi det er altid galt. Ja. Så putter du balsam i, når du bruger shampoo, og så bagefter så putter du en lille smule af sådan noget lervoks i. Det er sådan en trick, jeg lærte af min frisørveninde. Clay wax. Ja. Sådan. Og så skal du altid børste, mens det er vådt, og så fyndtør du. Og så fyndtør? Mm-hmm. Vi skal have hul igennem til... Gud, så over there. For man kan sige, at vi har haft gæster i studiet. Vi har haft dybe, dybe analyser ude fra Ringkøbing. Og nu har vi vores mand i USA, Frederik. Kan I høre mig? Ja. Vi kan høre dig. Vi kan høre dig. God aften, Frederik. Du står foran et klassisk monument i Washington. Kan jeg se, hvor er du henne? Jeg står mellem monumentet og Det Hvide Hus. Ja. Og det vi faktisk er i gang med lige nu, det er, at vi er ved at finde en endedestination til det her. Ja! Ej, altså fantastisk rejse, det har været på. Så det er... You can feel that, really. Vi planter det simpelthen her. Ej, hvor stærkt. Ej, hvor stærkt. Sådan så, når præsidenten han står op om morgenen, så kan han ligesom... Vågner op til det smukke syn af ørnen her. Jeg er den mindst racistiske person, du nogensinde har interviewet. Ja. Rigtig Trump-citat. Han har faktisk kørt rundt med den flere gange. Han gjorde også til en af debatterne, hvor han lige kiggede rundt i salen og missede det. Jeg kan ikke se noget i salen, men jeg er den mindst racistiske i det her rum. Hey, hvis du har svært ved at regne ud, om du er for mig eller Trump, så er du ikke sort. Det kan du så prøve at regne ud. Så jeg kan godt se, der skulle jeg tænke mig lidt om. Nej. Men stadig godt citat. Det kunne godt være Trump. Det kunne stadig. Det siger jeg. Det kunne stadig være Trump. Det tager Joe. Joe Biden, han sagde det til radioverden Charlemagne her i 2020. Og det var Charlemagne. I et forsøg på at Charlemagne da guard. Trump i tal. 20.055 løgne har Donald Trump fortalt, siden han blev præsident. Jo. Det er cirka 13 i døgnet. Det synes jeg er meget godt klaret. Men er der ikke også noget med, at man kommer lige til at sige en lille hvid løgn indimellem? Jo, og nogle gange kommer man til bevidst at sige noget, der er løgn. Og bare sige 13 gange om dagen. Hele tiden, og så gentager det igen og igen. 7 gange har han kaldt sig selv for et stabilt geni. 7 gange. 200.000 døde amerikanere af covid-19 på hans vagt, og den er endda stedet lidt. Ja, vi er på 230, tror jeg. Så skal du have altså noget remdesivir og køre den. Munden, hvad kommer du med? Det er Key Lime Pie, som i Key West. Ja, den kender du. Vi spiste mange slices af den under vores første valg i 2012, da verden var åben og fri, og vi kunne dække præsidentvalget. Okay, kæmpe Elton John vibe. Passer godt til slipset også, vil jeg sige. Har du en brille til mig, jeg må få? Fordi jeg gider det ikke. Og høde herovre lige en lort, ligesom Uffe Holm. Har en rigtig, rigtig Trump-brille til dig. Fordi, okay, det er det mest fedtede brille i byen. Det er bare en god kilderampej. Det er en god kilderampej, men Pixie ved, hvad hun laver. Men apropos, hvis man kigger rundt i verden på
på tværs af nationalitet og pas. Hvor mange har så egentlig White House potential? Okay, Obama har den, ham har vi prøvet. Han må jo ikke være med mere. Nej. Han har fået 8 år. Den ligger til Michael Laudrup. Han kigger på det. Han gider ikke. Og han venter. Skulle han det? Ja, han venter. Og så dropper han. Og så han med. Og det er det, Mister gør. Det er fuldstændig. Ja. Nej, så Laudrup bliver ikke præcis. Og problemet for Laudrup er også, at han efter sigende ikke er født i USA. Asmund, kan vi køre den? Jo, men nu ved jeg godt, at de ikke er meget for at ændre deres forfatning. Jeg tror, hvis Mister sagde, jeg skal være præsident, så tror jeg, at de på begge sider af den politiske spektrum i USA, så vil de ændre den med sammen. De vil lave en forfatningsændring på den tid, de ville tage Mister. Fuck tage dig, George Washington, med dit pis. Hvor gammel er munden egentlig? Og det er jo et rigtig godt spørgsmål. Og der er ingen, der endnu har kunne fastslå det med særlig stor præcision. Han er et sted mellem 12 og 1000. Vi har prøvet at kulstof 13 datere ham, og det gik ikke. Normalt ville man kulstof 14 datere ham, men vi forsøgte 13. 13 var bedre. Ja, og det var bedre. Ved du hvad, 6 minutter, det lugter af en lille bitte hurtig ugens vin. Ja. Vi har 2 gange ugens vin den her uge, fordi vi har selvfølgelig en ugens Biden-vin, hvis Biden han går hen og vinder. Men det lugter jo også lidt af en Trump-sejr, fordi sådan som sol og stjerne og måne har været indtil videre. Kig over på Fox lige nu, så ligner det en Trump-sejr. Ugens første vin, og det er en Trump-vin. Og den er herinde i pejsen, og her har du den. Altså en vaskeægte Trump-basker. Lige in your goddamn okay, face. Okay, hvad er der? 2 liter vin her? 3. Tre. Fordi, hvad skulle du med 2, når du kan få 3? Det er Chateaux. Jeg behøver ikke at sige det. Det er jo en rødvin. En Zinfandel. Den hedder bare Star. Den er produceret i cirka 1 million styk, den her. Der sprøjtes fuld hammer. Alle tilsætningsstoffer mulige. Der bliver også tilsat sukker. Det er simpelthen for, at det er lidt nemmere at få ned. Fordi, som mange Trump-tilhængere vil sige, ja, vin, det er surt. Der er flere, der melder ind. Kan vi snart få fyldt nogle våde varerne på, Esben? Ja. Så jeg synes, du skal forkæle dig selv med et glas. Og jeg kæber den som et festivalstissetur på dag 5, det der er væltet. Ikke fordi du... du kan næsten dufte, hvor god den er. Hvis du bare holder det der, så springer jeg over bare ned med den. Hvor er vi egentlig henne her? Det er jo... Fordelen ved sådan en god vin her, det er jo... De lidt dyre vine, nogle undertunger vil sige lidt bedre vine. De får lige et par år, hvor de ligger måske på lidt fad, måske lige bliver kættet lidt omkring. Fordelen med sådan en vin her, det er, man kan egentlig bare hælde hvad som helst ned i et kar, og så hælde nogle kemikalier over, og så hælde en masse træflis ned, så det virkelig smager noget, og så til sidst lidt, måske lidt sirup, eller er hun sirup? Model! Hej, venner. Hej, modellen! Så er der hul igennem til New York. Ej, var det godt. Der er hul igennem. Modellen, hvad så? Hvad er status i New York, Mikkel? Jamen altså, de er ved at gøre klar til dommedag herover, men det virker som om, at det er lidt, de overdriver en lille smule måske, men de er i hvert fald gjort sig klar på det værste. Og Esben bad også mig forleden om at forberede en ugens hund. Ja. Kan du ikke lige kalde på Jet? Jo, nu har vi lige fået gæster, så hun er lidt hængelig på, at jeg skal hente hende. Nu kommer ugens hund. Nu skal er det ugens hund? Har vi en live ugens hund? Vi har en live ugens hund i kød og blod. Gud, nu er spids ører. Mikkel, vil du fortælle lidt om din hund? Hvad hedder den? Hvad er det for en hund? Det er en sort German Shepherd. Ja. En sort schæferhund. Ja, tak. Hæmpe amerikaner hund. Hvor gammel er hun, Mikkel? Hun er 8,5 måneder, men er allerede en stor vi. Og hun har allerede flere followers på Instagram end de fleste danskere, men sådan er det jo, når 2 modeller de vælger at få en hund sammen. Hey. Hallo, vi gik. Good. Ja. Wunderschön. Maja. Das ist doch ein schönes Hund. Hun taler engelsk. Jo, men og det du taler hvorfor ikke må vi ikke have noget tysk? Jamen, fordi du ikke kan tysk. Jeg har været tysk i flere år. Tag den på engelsk. Okay. Du kan spørge hende om hvad som helst. So this week's dog is your dog. Can we have in few words have your perception of your wonderful dog Jet? Sige sort. Nå. Hvad har vi her? Jeg har altså brug for nogle stærke sager. Jeg kan godt mærke, at jeg vil blive lidt træt. Jeg skal ikke have Mountain nu. Jeg skal lige have visir på. Jeg kan mærke, at det er visir-tid. Hvad skal vi have mere? Det er visir-tid for mig. Vi har næsten ikke fået nogen snacks. Nu tager vi hul. Nu tager vi hul på det.
Ja, det er godt. Ej, den er... Skud ud til alle jer, der holder servicen høj med det her på. Ufatteligt. Altså, jeg føler, jeg har det som Sigourney Weaver i den første Alien-film. Det er umuligt at orientere sig. Og hvorfor er der Powerade over hos Biden? Fordi det er NFL-drikken. Og det er jo faktisk Gatorade, fordi det er opkaldt efter det universitet, som Biden har gået på i Florida. Fuldstændig sindssygt. Det er jo et problem. Ja, men der kan du bare lige flippe den op som den anden James. Men så tæller det jo ikke. Nej, men det er jo det. Det er jo det, amerikanerne og Nick Hagerup ikke har forstået. Du bliver nødt til at bruge værnemidlerne for mund og næse. Du kan ikke bare have det på, og så have det siddende under hagen. Hvad ved vi egentlig nu? Det er også det, jeg siger til mig selv. Hvad ved vi? Asmund, kan vi få lidt input for seerne, hvis der er en tilbage? Er det fake Melania tid snart? Vi skal nu have fat i, jeg vil ikke gerne kalde det en konspirationsteori, for altså se de vilde billeder, radising, munden. Kan vi få nogle af de her fake Melania billeder op? Fordi at lige siden, at The Obamas sagde farvel til Det Hvide Hus og gav nøglerne. Munden er gået i Sweden, så han kommer om en time, hvis han går nu. Der har der været meget fokus på førstedamen gennem de sidste 4 år. Ja. Hun er delvis svær at blive klog på, modsat mange andre førstedamer. Det er langt fra Barbara Bush og Michelle Obama og alle de andre. Og det er faktisk nået til et punkt, hvor at man... Det startede med, at hun tit så... Jeg vil sige uimponeret, og andre vil sige skræmt for videre sands ud. Og nogle gange, der har det sgu ikke lignet hende. Nej. På samme måde som, at du tit ligner mange andre, så ligner Melania sjældent sig selv. Det er faktisk overhovedet ikke det samme. Det er stik modsatte. Der er altså et eller andet om det. Jeg er ked af det. Ja. Altså, det kæft, hun svinger meget i udseende. Her har vi et billede af Melania. Ja, prøv at se, nu får vi billederne. Nu kommer de rigtige billeder frem. Altså, se de vilde billeder. Er det den samme dame? Det er jo ikke den samme dame. Har vi flere billeder af Dissing? Der kommer et billede nu. Der har vi den! Ja, det er jo tænderne. Jeg vil tilbage til tænderne, ligesom når man klipper en hest. Det er jo to forskellige mennesker. For fanden. Sådan forskellige munde. Og nu ved jeg ikke, hvad der er den rigtige Melania, hvad for nogen der er den forkerte den Melania. Den rigtige Melania er den oppe i højre hjørne. Ja, den med den stramme mund. Mm-hmm. Og jeg synes jo, den nede i højre nederste hjørne, det er jo en for glad, nærmest lidt klovnet mund. Det er bare ikke hende. Nej. Hvem er det så? Og gå ud i bare. Jeg henter lige noget. Skal du have noget? Det behøver ikke at være stærke ting. Jeg kigger på kortet. Godt. Så tror jeg da, vi skal... Jeg kan fortælle, Esben, og det vil du elske, det her. Ja. Politisk redaktør på Avisen Danmark. Ja. Thomas Funding. Ja. Han ser med. Sådan. Valgermok med Peter og Esben er simpelthen den eneste danske transmission, hvor man får sat valgresultaterne i historisk kontekst. Det er eddermame et cadeau til din viden. Altså, eat your heart Trump up. Vinder Tennessee! Ej, det skal jeg ikke råbe, som om det er en overraskelse, men det gør han. Men ved du hvad, jeg tror, vi har lovet jo andet kapitel af ugens vin. Til gengæld, så tror jeg sæt med, vi mangler en proptrækker. Nu er der snart nogen, der skal stoppe ham. Jeg, utrolig nok, så sidder jeg her et par timer ind i vores transmission og håber, at du bliver her snart. Ej, hvor klasse. Tak. Ja, fordi... Der er vi nu bliver det godt. Det var bare lækkert. Den er bare god. Hvad? Må jeg lige prøve den op imod en Gatorade? Det er en helt fordi, anden... Jo, Laudrup-vin har godt nok altså, fundet den her frem, men hvorfor har de ikke også Gatorade? Jeg forstår det ikke. Hold op, den lugter stærk, hva'? Er du sikker på, at der ikke er sprudt i det? Det virker helt sindssygt. Det kan jeg ikke udelukke. Jeg tror simpelthen, DR har vurderet, at de gider sgu ikke sende mere. Nej, nej, men det er det. Nej. Og det er jo det er derfor, helt fair. Det kan vi jo som helt tidligere fair. Offentlige ansatte se. Det er jo det, der er fedt. Jo, der er kun valg hver 4 år, men der er køretider, der skal overholdes. Men nu er klokken 2. Jeg går hjem. Og jeg skal hjem til Vandløse. Jeg går hjem. Arrivederci. Som Kurt Strand sagde i sin tid, så kan I jo bare sende uden mig. Ja. Held og lykke med det. Der er også snakket om, at der skulle nedlægges det her Electoral College. Må man få så meget Gatorade? Det er godt. Nå, men som om du når et punkt, hvor du skal tisse så meget, så kan det egentlig være ligegyldigt. Det kender jeg udmærket. Og også faktisk, noget jeg lige glemmer at få sagt om ugensvin, det er, den skal hældes op i relativt store mængder, for ellers så kan du egentlig ikke ordentligt rigtig få bouquet'en. Så godt op med den. Et dobbeltglas. Skal den lige svinges lidt? Ja, selvfølgelig. Hvad helvede er det, du sidder og barber på? Er det sådan en... En viskechokolade?
Der skal være sprut i din slik, simpelthen. Det er super. Vent med at gøre det, til jeg er færdig med at snakke. Mm. Nej, vil du være stå der bare løs. Jeg bliver nødt til at gå ud af tids. Skal vi kalde Texas igen? Kalder den for tredje gang? Vi kan lige sige, der er mange, der har spurgt, hvad er en præsidentaftensko? Og vi har begge to uafhængige, vi har ikke koordineret. En præsidentsko, det er en ikke snørbåndsko, og jeg kører også en lille, det er jo ikke en høj hæl, det er jo en hæl. Jeg tror faktisk lige, at er jeg... Er du en højere hæl? Jeg tror lige, jeg laver en kaptajn. Jeg har jo fundet en rigtig Mar-a-Lago loafer. Den er rigtig flot. Og jeg må bare sige, du vinder skoen i aften, det må jeg sige. Og er det de der japanske sokker? Det er de japanske sokker. Det er en lækker sok. Det er en japansk sok. Det er det bedste. Lidt varmt til en lang aften i boardroom, men skide at bære med det. Skide at bære med. Der er jo flag for. Jeg kører en lille capital sok. Hold op, det er hårdt for lysken, det her. Jeg tror, jeg skal have brug for at komme lidt ned. Jamen, så sluk for lyden, og så koncentrer dig om skærmen her. Det er nemmere. Morten? Hej, Bøjle. Ja? Hej, Morten. Tak, fordi vi lige må ringe for styr. Du skal rykke lidt. Har du flere af de sovepiller, jeg fik lov at få dengang der i L.A.? De var sæft med gode. Jeg har ikke med på, hvorfor det var. Var det nogen med det rigtige amerikanske... Ja, du havde nemlig nogen med noget god smæk i. Og det virker til, at det her valg lidt kunne blive til en kæmpe Trump-sejr igen. Og så kunne det godt være, at vi skal bruge nogle sovepiller til de næste 4 år. For det er jo lidt hisigt måske med Trump igen og igen. Asmon, kan vi køre en breaking? Bare, og det er til alle. Tag afstand fra jer selv. Take some distance. Hvorfor var du egentlig ikke til CrossFit i formiddags? Jeg er lige ude at rende nogle ærner i formiddags, faktisk. Lige præcis i formiddag. Jeg rammer lige i formiddag. Hvad er det, fordi butikkerne er lukket tidligere? Jeg er ude at hente Mr. Svin. Og Mr. Svin kan jo ikke bare stå på gaden. Nej, det gør den da heller ikke. Så den er jo nødt til lige at hente. Og så får jeg mig lige en frokost. Og så lige og så da jeg er færdig med frokosten, så tænker jeg, der er nogle flere ærner. Så får jeg hentet dem. Blandt andet Bobblehead her. Bobblehead. Den stod jo inde på kontoret. Den stod på mit kontor. Hold op med at sige mit. Det er ikke noget, der hedder i det her. Det er mit kontor. Ja, det er betalt. Jeg har betalt for det i 3 år. Jeg har også betalt om muligt for dig. Du skal ikke komme provokerende til mig, jeg skal komme provokerende til dig. Jamen, ring der til politiet, det er det, du kan finde ud af. Det er stadig... Er der liv derude, eller hvad, munden? Trump, der er 10.000 ammende. 10.000 nybagte mødre. Og vi ønsker der sidder med skrigende afkom New Mexico ved også til... og følger med her. Og velkommen til jer. Altså, ja. Kæmpe. Tag et blue baby og køb noget dyrt. Hold ud. Snart. Kan vi snart få et bud på det endelige resultat? Jamen, ja. Det kan I. Ja. Men prøv at... Med min ekstensiv viden. Og alle de ressourcer, jeg har til rådighed. Jeg kan ikke se det gå andre veje end til Donald. Jeg må faktisk sige herfra, hvor jeg sidder, det bliver ikke the blue wave. Det bliver en lille blue skyld, og det bliver en smal Biden-sejr. Jeg siger 279 valgmænd til Biden herovre. Det kalder jeg helt stramt. 279. You heard it here first. The weak dogs. Agree to disagree. This week's wine. Nej! Problemet er, at jeg er ved at være der, jeg godt kunne bruge en tidspause, og det ved jeg godt, det er et kæmpe problem. Jamen, jeg tænder bare for Fox. For vi er der ikke... Jamen, jeg tænder bare for Fox. Ud af tis. Ja, men hold lige vejret. Ud af tis. Og overvej selv lige, altså cut for skammelsen, han står derovre med corona i udbrud, bare holder skansen. Fuldstændig sindssygt. Kwon ligger og sover nede på værelset. Han er ved at overveje, hvem man skal give mundkur på. Helt sindssygt. Fuldstændig. Hvem er inhabil? Man må jo formode, at Cecilie Bæk kunne være sygt inhabil. De er inhabile i forhold til at dække corona fremadrettet, fordi nu har de selv haft det. Nu har de selv haft det. North Carolina. Er vi to indbyrdes lige, fordi nu har Mr. New skrevet 4 gange. Han ved selvfølgelig ikke, vi laver det her. Vi er enige om, vi dropper indendørs fodbold i morgen aften. Vi skal lige have en rolig dag i morgen. Ja, nej, det havde jeg ikke tænkt, jeg skulle. Du skal spille indendørs i morgen? Nej, altså jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle komme til det. Vi dropper det i morgen. Var det sådan en fast ting? Var det ikke bare én gang? Nej, vi gør det lige igen. Det er en ting. Vi ryster sammen ting. Vi ses så sjældent, når vi får arbejdet. Man laver ryste sammen ting sådan, altså én gang.
Man laver jo, det også men omvendt, så tit når man laver det en gang, så ville man ønske, man kunne gøre det igen. Her tænker jeg især på vores rustur til Stendis i 2008. Klasse. Hvis du kunne gøre det hver weekend, ville du så ikke gøre det? Det er jo faktisk meget det, Nick & Jay's sang handler om. Hvis du kun havde en dag tilbage og skulle tage på rustur af, ville du så ikke tage til Stendis? Og det festnede vi vores lid og drømme til i lang tid, det udtryk, indtil at Steffen Bay Pedersen kiggede forbi og sagde, live all you can, it's a mistake not to. Yes. Og til jer, der ikke forstår det, det betyder, lev alt hvad du kan, det er en fejl ikke at gøre det. Nå. Er der nogle suspekte elementer på gaden? Ja, den der var vogn. Altså, der er noget varevogn her, som jeg synes godt kunne lukke lidt af noget plastisk sprængstof. Problemet er bare, at der er så få mennesker i København her efter mørkets frembrud, at jeg ved ikke, hvor fanden du kører hen og springe nogen i luften. Valamok-tilhængere, der stadig ser med her 20 minutter i 4 på en tirsdag i november, I kommer ikke til at sætte væk uanset hvad. Og vi kigger på jer, barselsmøderne. Vi skal til at have gang i hyggen med at spille kort. Det er lidt koldt herude. Hvad er det, I foretager? Hvad er det, I foretager? Der er mundbind på, for fanden. Hvor svært kan det være? Kæmpe hummerstat. Altså så meget hummer. Gigantisk hummerstat. Vild med den hummer deroppe. Rigtig Maine Lobster. Altså så pisse lækker. Må man snart komme på Red Lobster og få lidt whisky i sin børnekop? Eller? Ja, det kan du regne med, man må. Skal du have noget whisky? Nej, men det er bare fordi, de havde engang en rigtig bøvlet sag, hvor de kom til at servere ren whisky for et spædbarn. Altså det må man ikke. Jo, de er det. Der var bare nogen, der ikke havde bedt om det, og så serverede de det. Havde de ikke lidt bedt om det ved at tage på Red Lobster? Igen, og i øvrigt, nu ved jeg igen, jeg pisser i nælderne i forhold til, hvor mange barselsmøder, der ser med lige nu. Shout out. Det der med at tage spædbørn med på restauranter, måske lige overveje det en ekstra gang. Mm-hmm. Fordi hvis man ikke selv har børn, så er det egentlig meget fedt ikke at skulle høre på dem, når man tager ud og spiser. Jo. Men så igen tage dem med. I Las Vegas, så siger man eddermame også Bloody Mary, fordi man vågner tidligt. Og så skal man ned og spille, og man skal måske også lige pølen og de der ting. Og så kan man lige få lov at få sig, og ja, den er tyk. De kan ikke kalde den hver dag endnu. Nej. Altså, til alle jer ludomaner derude, der sidder og leder efter et eller andet, I kan spille på inden for, tirsdag. Inden for 3 timer. Så, nu skal vi fandme give jer en kupon med schwung. Du spiller på, at Donald vinder. Nej, jeg spiller på, at Joe vinder. Joe vinder? Ja, fordi han er jo super nede. Ja, okay, bedste odds, det giver mening. Ja. Og så spiller du på, at United vinder med mere end 2 mål. Fordi de er bedst på udebane. Ej, jeg kommer altså bare til at spille på Joan. Og så spiller lige på United også. Er ansigtstatoveringsvedmålet stadig aktuelt? Den stigende trussel til betrækninger. Her refereres selvfølgelig til, hvis en af os får corona, så får vi tatoveret den kontracykliske kapital. Ej, men det er vi faktisk ude over. Ja, fordi er det risikoen er for høj. Ja, og vi har holdt så længe, og vi har ikke haft det. Vi er begge så blevet testet. Der er en del boys, der har meldt ind med, at de har fået tatoveret det rundt omkring på kroppen. Skud ud. Dedikationen. Salafismen, om man vil. Jeg elsker den. Jeg har sgu også lidt Trump i mig. Altså, ja. Jeg kan godt lide den form for dedikation. Please stop. Og især al den stund, at ingen af os nogensinde har lavet os tatovere. Udover den altså, kæmpe ravn, du har tatoveret på ryggen. Men den viser du aldrig. Det er derfor, du laver den blændepels grå. Det er for at skjule den. Du ligner Donald Trumps søn lige nu. Så træt af den. Helt sygt, hvis jeg bliver Donald Trumps søn, så smider de hatten. Ej. Ej, men jeg skal nok tage hatten på igen, når han vinder. Vi siger tusind tak, fordi I har været med her til optakten. Nu slår vi over i vores valgdækning. Nu går vi ind i den egentlige valgdækning. Ja, her på Val og Mok. Ja, nu går vi en kry op. Og ligesom Fox, så er Big vi også... Big guns come out. Til gengæld, så er jeg simpelthen nødt til at gå ud og tisse. Igen? Jamen, hvad er det med dig, din blære? Ja, men sådan er det. Lav dig nogle knibeøvelser i dit liv. Jeg har knebet. Jeg kan ikke. Alright. Ej, nu rammer jeg den. Det er ikke i orden. Hvor skulle du hen? Kan vi snart få tømt det vinglas? Er der også flere, der melder ind? Altså, du lader ikke så god vin gå til spil. Gør det med mig regne med. Folk er skuffet. Laudrup vin har leveret. Cheers in heaven. Det er god, det er stærk. Hold op. Så er det sådan en halv liter vin. Altså, jeg er gået på Huffington Post. Mange kommer til at sige, så går du i seng. Så stop dog med at sende. Det er der bare ikke nogen, der siger. Og radissen, der sidder derovre, sidder også og tænker, jeg vil bare gerne i seng. Yeah, jeg kunne bare godt lægge mig op på det. Vær så sove. Okay, hvordan? I skal se.
Ja, vi kører i hvert fald. Vi holder til 6. Ja, det er ikke ved til jer, der ikke kender Esben så godt som mig. Det her det er bare lige en fase, han skal igennem. Hvorfor? 20 minutter, så er han tilbage. Det går op og ned i showbiz, det ved alle. Hvorfor må vi ikke sende lidt mere? Ja, hvorfor det er det, vi knapper. Vi igen, lige startet. Vi er lige startet. Vi har haft så travlt hele vejen. Endelig kan vi slappe lidt af. Ja. Ej, det er utroligt. Okay, Biden er faldet lidt i stemmeprocent igen. Han er nede på 23. Jeg tror, jeg fik spillet på det gode tidspunkt. Min spillede 2.000 på Biden. Gjorde det? Okay, det kan jeg lige. Jeg kan vinde 9.000, hvis jeg vinder. det er i orden, Esben. Så giver han nok. Gør han nedad med. Ja. Esben. Klokken er 43 minutter over. Er vi på munden? Ja, vi er på. Er vi live? Vi er live. Okay, Esben, klokken er 43 minutter over 4. Ja, det er sidste tidspunkt. Hvad ved vi egentlig om det her præsidentvalg? Ingen skid. Ingen skid. Der er et lille bitte problem med det, og jeg skal simpelthen tisse. Ja. Og nu vil mange sidde og tænke, okay, han tager kokain. Og lad mig bare tage Gid den her. Gid det bare så vel. Lad mig bare tage den her, fordi så behøver jeg ikke at tage til private selskaber. Jeg vil ønske, at jeg tog kokain, fordi så var der ligesom noget fart på. Det kan tages meget uden kontekst, det her. Ja. Jeg tør ikke. Jeg går ud fra, at jeg ikke har råd. Og jeg tør ikke. Det er de tre grunde til, at jeg ikke gør det. Jeg har til gengæld en blære på størrelse med æren. Okay, ufatteligt. Ved du, hvad vi skal, Esben? Det er jo ved mere, du, hvad vi skal? Mere end size. Ved du, hvad vi skal nu? Kan du gætte det? Nej, skyd. Vi kører lige en klassisk EB versus BT. Ja! Jeg tager EB. Jeg tager BT. Lige nu, kæmpe drama. Trump i mail. Vi vinder. Trump regerer. Favorit hos bookmakerne. Drama ved det hvide hus. Stilling lige nu. Ekspert kolon. Tydeligt nervøs. Klar til Tinder. Udbrud på skole. Nedtur i Herning. Dansker chokeret. Går amok. Kæmpe galleri med Sandra. Magtfuld profil genvalgt. Har taget stort skridt. Er han jubelidiot? Endte på hospitalet i 9 dage. Afvist efter drama. Bedstet kan modstå det meste. Siger det åbent. Den har han virkelig brug for. 13-årige Freja er væk. Eksklusiv billedserie. Nu er det nok! Det der sker, det er, at jeg går ud og tisser og tager noget kokain. Here we go now. Altså min lind, den har det ikke for godt. Min har det perfekt, men jeg tænker, jeg kan bare overveje, om jeg kan tage noget med igen. Altså tage noget med på værelset. Hvad vil du have med på værelset? Altså en kamera, så kan jeg bare... Køre den hjem derfra. Kan jeg bare ligge på værelset og sende, og så kan du gå i seng. Hvorfor skal jeg gå i seng? Jeg er overhovedet ikke... Jeg kan ikke sove selv, hvis jamen, du siger, din lænder i stykker. Jo, men det har den været længe. Jeg døjer med at gå og stå. Jamen jeg har også ødelagt begge mine arme. I noget altså, hjemmerøveri. I forhold til, hvis de bygger den skide mur, ikke? Esby. Hvordan skal de så komme til grænsen og få nogle billige varer og komme hjem igen? Ja, så kom hjem igen. Nej, Christian Dalsgaard, jeg bliver nødt til at trække mig nu. Tusind tak for god underholdning under hele marken. Skriv lige, om vi ikke kan få et nummer, så ringer vi ham lige op. Kom, Dalsgaard. Hold op med det. Dalsgaard. Hold op med det. Hey. Bliv her. Hey, giv et nummer, så ringer vi. Ja. Hvorfor ringer ham kammeraten, ikke? Altså, jeg har sendt ham mit nummer. Ja, han ringer der. Klasse. Jamen så, lad os høre. Hey. Hallo, hvem er det? Det er Christian. Hej Christian, det er Esben. Hej. Hej. Christian... Kæft, der kan du snakke om en-til-en kommunikation med lytteren. Christian, hvor er du henne i Danmark eller verden? Jeg er i Odense. Du er i Odense. Hvad laver du til hverdag, når du ikke sidder her klokken 05.44 og ser valg? Jeg er studerende. Jeg læser erhvervsøkonomi. Erhvervsøkonomi? Nu er altså klasse. Nu er det altså rigtig natradio, du kører der over. Christian, hvor længe har du siddet med her på Valg Amok? Jeg har været med fra start. Okay, sæt med tight. Motherfucker. Sæt. Så hold dig ud, Christian. Utroligt. Hvad skal du i morgen, siden du vurderer, at du er sådan nu?
siden du er sådan en, som nogen vil sige, Fox vil sige, pissemyre, at du melder ud nu. Jeg skal på arbejde. Men tror du, det du kommer til at blive højt humør? Du har skrevet dit telefonnummer på Twitter, vil du også ud og slette det. Det er faktisk for voldsomt. Hvorfor må... Ellers så kunne han ikke ringe til mig. Nej, det skal du ikke. Der bliver jeg nødt til at sige, som IT-ansvarlig, hold op med det. Nu har du ham i røret. Så må og man ikke... Al verdens kommunikationsmidler, og så er det klassiske opkald med nummer, du vælger. Så må man ikke bare skrive sit nummer? Nej, det er jo slet ikke noget med Christian. Det er jo super fedt, at han lige melder ind, men generelt... Hold op med at skrive dit nummer på internettet. Nå, så er det slettet. Det, ja. Nå, surt. Har du second screenet, eller har du været 100% på? Jeg second screenet lige, da der var fodbold. Det kan jeg godt forstå. Jeg det gjorde på. Jeg også. Jamen, jeg har lagt på nu. Jeg gider ikke. Men hvis han siger, at han har second screenet... Da der var fodbold? Ja, men det har jeg bare lagt på. Men han går bare op igen, han har jo dit nummer for. Det er væsket, jeg tager den ikke. Ej, det var en for... Ej, det var da... Det var dog på tavlet over på hullet. Så ringer jeg op til ham og siger undskyld. Han går op igen, også fordi han sidder jo og ser med din bøv. Nå ja. Jeg elsker ham, hvis han ikke tager den. Ja, så er der kyst. Hej. Hej, Christian. Jeg skal lige høre i forhold til Nebraska sit andet distrikt. Undskyld for at du lagde på. Ja, jeg lagde på, fordi nej, jeg synes det var ladet, at du havde. Og så skal du holde kæft. Jeg synes det var ladet, at du havde sit med. Så skal du holde kæft og lade mig foretage min rundspørg, fordi jeg skal. Ja, og prøv at høre, rigtig rigtig held og lykke i morgen, og jeg lover ikke at lægge på igen næste gang du ringer, når der er præsidentvalg. Nu har du mit nummer. Jamen, så snakkes vi videre om 4 år. Ja, vi gør. Have et wonderful aften. Biden, han kan tage en af de 3 stater, så lugter det af, at han bliver pressig. Ja. Og hvis han bliver pressig, jamen, så må vi se med senatet. Hvis du vil se, hvordan senatet ender, jamen, så er det en helt anden livestream. Ja. Vi har den kørende, men det er en anden livestream, og det er et andet link, og det er ikke det link, vi deler her. Nej, nej. Det er www.. Og så ja, kan du selv prøve, fordi det giver sig selv, så lad være med at prøve at lade som om, at det ikke giver mening. Til alle jeres spilfugle og ludomaner derude, I er også gået glip af en Tour de Force for Esten Sol. Ja. Han har smidt flere tusind kroner på en Biden-sejr, da oddsene var helt i bund. Jeg tror, at det bedte er sidenhen faldet på et tidspunkt, der var... For eksempel med en brille. Ja. Så langt ud på næste tippen. Krænkerbrillen. Altså en brille, der sidder her. Hvad den siger. Noget andet er, hvad siger bookmakers? Ja, hvorfor lytter vi ikke noget mere til dem? Ja. I en tid, hvor vi for anden gang på 4 år må sige, meningsmålingerne de er fuld af pis. Ja. Hvorfor er det, vi ikke spørger bookmakerne? De lader til at vide noget, vi andre ikke gør. Nu har de vurderet, at vi ved alle sammen for meget. Suspenderer lortet. Præcis, fordi jeg prøver at komme ind her på USA præsidentvalg ind på oddset. Og der står bare 0. Vinderspil. Vi siger velkommen til. Hvor er det fedt, I er stået tidligt op. Fornuftigt. Klasse, I har ammet hele natten. Ja, det er fedt. En rigtig møderkanal, det her, siden I så os. Fedt, I har synkronsvømmet indtil nu. I er her, uanset hvordan, hvem I er. Klokken er 6.09, vi kalder Pennsylvania. Ja. Valget er tættere end nogensinde. Morten, kan vi få en breaking? Kan vi få den på? Ja. Kan vi få den på? Breaking er... Donald løber med Pennsylvania. Hold kæft, jeg vil have været grudeklar. Jamen det er egentlig sjovt, ikke? Fordi vi jo lige startede. Ja, ja. Nå, ja. Vi er ved at være varme. Nå, må vi aldrig sende noget valg? Til alle jer andre pissemyrer i det danske pressekorps, der foregiver interesse for amerikansk politik. Hvorfor hvor har I seng? Været hvorfor går I seng? 5 timer? Altså, kom nu. Også, hvis man sidder derovre og tænker, hvor er det fedt med amerikansk valg, min kanal har slukket, så kom herover. Ja, ja. Vi har åbent, man kan bare komme ind. Boardroom. Alle velkommen. Rul ind. Vi er coronafri, utroligt nok også. David Trastik heller ikke dig. Nej. Men alle andre. Skammelsen. Vi har kaldt rigtig mange stater. North Carolina har vi for længst kaldt til Trump. Det samme med Florida, det samme med Georgia. Ohio. Det der sker, det er... Norge går til Biden. Det der, lad være med at nævne stater, vi kaldte for 10 timer. Jamen folk har sovet i flere timer. Det der sker, det er, jeg skriver til. Det er lidt absurd. Og nu vil folk tænke, okay, han er coke dealer. Han er ude og sælge. Ja, ærlig snak. Ja, men så gå med. Så må kameraet gå med. Tisser du af en gang? Det kan jeg ikke. Jeg tisser hele tiden. Du er med på, at det er ikke en øl. Det er en kombucha, du har knappet op. Det er med på, men jeg kører dobbelt. Jeg får lige at mixe det lidt op.
Tore Carlsen har givet sig selv mundkur på. Jo, men det er også helt fair. Ja, tak, det er. Det er vi med på. Vi har siddet her i 8 timer. Det er altså... Kom nu i gang. Stor usikkerhed, ja tak. Nå, okay, nu begynder jeg. Nu kravler jeg altid ud på de vilde våger. 2 sekunder. Men... Også fordi vi kunne ringe til Akker nu, og han har været op i en time, fordi han skal have sådan noget birker sat i blød og sådan ting. Jeg hader det, birker lort. Siden sidst så med dig, Anders Akker, så er det 5,8 millioner bøger. Godt gået. Donald. Det er simpelthen Donaldoen, der vinder. Og så er det markeret. Og vi må sige, næste år, når vi sender det her, og det bliver næste år! Jeg synes, det bliver ikke næste gang. At den har sat sig fast, den der talefejl. Det bliver næste gang. Næste gang. Simpelthen. Er det formål i jeres, eller hvad fanden foregår? Ja, er det ikke det? Det er det. Ja, okay, klasse. Skal vi kalde den? Nej, er hun? Nå. Du har vækket med noget dårligt humør, men det er der ingen, der kan bruge noget. Ja, men altså, kom ind forbi og få en drink. Men hvorfor tror du, det bliver formål i os? De står og undsiger Donald nu. Altså, er det på grund af Michigan og Pennsylvania, eller det, hvor fanden tror du, det bliver formål i os? Okay, klasse. Jeg er ved at være der, hvor sådan... Hvis nogen tog en pistol fra panden af mig, så kunne jeg godt gå i seng. Altså... Men hvad vil du så lige skrige til seerne på vej ud? Skrige. Hvem vandt? Vi lovede at kalde den, inden vi gik i seng. Og så vil jeg også skrige. Det kan godt være, at I synes, vi sidder og fedt spiller og er lidt fodslæbende, men igen, vi må bare sige, Florida, Dejas, vi har kaldt så mange stater, så mange timer før noget andet medie. Igen var vi først. Minnesota. Og lad være med at lade, som om det ikke betyder noget, alle de andre journalister derude. I ved det, I drømmer om. Minnesota går til biden, som vi også kaldt for et par timer siden, men nu er den der 100p. Jeg er på nippet til at kalde, at Donald Trump han kører 4 år mere, fordi de var sgu så gode de forgangne 4, så hvorfor ikke tage 4 mere? Ja, kan man få for meget en god ting af spørgsmålet? Jo, eller jeg tror nærmere, at han har fået 4 år. Det kan ikke blive værre, så lad os bare give det 4 mere. Munden og dissing. Ja, top in the air. Coin toss. Ja. Godnat. Godmorgen. 2020-valget. Ja. Kan vi ikke bare skrive 2020, colon? Ja, det er tæt. Joe Biden føler sig godt tilpas, hvilket er imponerende til tanken af, at klokken er mange, og han er sygt gammel. Han vurderer, at de kommer til at vinde. På den anden side af hegnet står Donald Trump. Han vurderer også, at de kommer til at vinde. Hvis man dykker ned i demografien i den amerikanske valgstat, så er det ikke rigtigt til at sige. Arizona er blevet blå. Alt det andet er, som det plejer. Pennsylvania og Wisconsin kommer til at afgøre det, og de fætter rundt med de stemmer der. Så det er det, vi kan fortælle jer. Og nu tror jeg, at det er et godt tidspunkt at sige godnat til de af jer, der har holdt ud med os. Godmorgen til de af jer, der lige er tunet ind. Vi har kaldt en masse stater tidligt, det er vi stolte af. Vi, ligesom Joe Biden, så har vi det også godt med det, vi har lavet, og hvor, ikke hvor vi er på vej hen, for det lugter 4 år mere til Donald, men ikke desto mindre. Ikke så meget granatschok som for 4 år siden. Vi er nogen, der godt kunne bruge en lur nu. Så lad os se. Vi kommer til at følge den til dørs via podcasten, fordi nu er den 06:55. Og ja. Den er sgu ved at være på nippet, fordi... Jeg har lige sagt farvel. Du skulle ikke have åbnet øjnene. Jo, så igen ikke, fordi hvor er vi henne nu? Og mange kommer til at spørge. Georgia har rigtig mange spurgt om, og jeg vil bare sige, det bliver i morgen. Det bliver simpelthen i morgen. Måske endda i overmorgen. Det er op ad bakke. Jeg ruller ind. Farvel og tobak. Ja, farvel og tobak. Tak for i aften.